Det er jo spanske mandler og tapenadesnegle og bruschetta med gennemrøget laks, bønnepuré rørt med trøffelolie, sprøde ruller med svinestang, hvidløg, persilleborer og peberrodsradish og sprødt knurrød chips, chokolademakroner, ren Valrhona, gravet fri chokolade, gårdblomskimmelost, Det var rundt på 18. Det var sprækker. Sprækker, der er videresejlæsen, og det var peberrød, det var godt sammen. Og så maler du den ind i inderskær. Og så John Gaiman-artiklen fra sidste år, og i øvrigt tegn fra finalen. Yderligere et par resultater i spansk fodbold. Atletico Madrid, Oviedo 0-0, Atletico Bilbao. Blæsernes advarselssignaler. De gav ekko langs klippekysten. Det er sådan lidt en amerikansk frisyre. Kan du se den type der? Han holder ikke helt i garden nu. Hvordan er det? Hvor rammer en tog hen? Det går herhen.
Den tyske tennisspiller Nicolas Kiefer fik karrieren af så fik vi også det på plads. Og det var det ikke her i sporten. viste også utrolig meget med, at han var skuffet over det. Man kan sige, folk ked af det efter dansk mentalitet. Helt til fodboldspiller, kommer fra sig helt til Islamabad, professionel. Altså, han er utrolig sikker. Sport på 3 år. Kæft, hvor er det godt. Med, hvad hedder han? Peter Schrøder. Hvad? Nej, der hvor han stod i køkken og startede med et eller andet, og så endte han bare ud med noget helt andet. Vi ses senere. For helvede min arm, mand. Skal du klæde den helt nyt? Nej, jeg ser den sammen. Hvad fanden har vi en... Kæft for Toben. Nå, det er lige den stik om. Ja, men jeg tager den i hånden. Med den lille ledning, jeg rendte rundt med for 2 sekunder siden.
Jeg vil så sige, det er tæt på. Det var berettet. Der er ikke noget sted, du skrækker. Nej, jeg vil sige, det er tæt på. Ja, okay. Jeg tror, jeg har en ringe. Ja. Nej. Skal jeg ind og snakke om en totalskade? Ja, men altså, han ville godt ned og køre. Ja, det var der så 10 minutter. Ja, som I ser her, en næsten splinterny bil. En bil, som nok mange kan se genkendende til. Sådan en, den kalder man en Porsche, og man kalder den 911S. Men den har ikke altid set sådan ud. Den er nemlig helt tilbage fra 68. Og de unge mennesker, jeg har stående her, de kan fortælle en hel masse om den her bil. Nemlig ejeren, David, som nok mange kender fra en lille go-kart-stjerne. Stor go-kart-stjerne. Han fik lige pludselig den idé, at nu skulle der ske noget mere. Drømmen om at køre race i fritiden skulle bringes ud i livet. Hvordan gik det til, David? Ja, det hele startede med, at jeg snakkede med Otto, som står for den her film. Han havde den her gamle Porsche, som vi skulle prøve at lave i stand. Og så allierede jeg mig med Mikkel der, som står her. Og han kendte så Martin, som jeg så også kom til at kende efter noget tid, hvor vi lavede bilen. Ikke? Og de har jo så været pladesmede på den her bil. Ja, og en pladesmed, det skulle der absolut til, kunne jeg forstå. Mikkel, bilen er fin og flot, men hvad gjorde du egentlig ved den? Alt, simpelthen. Alt, det vil sige, alt var pillet ud af den? Ja, den har været skilt totalt i atomer, faktisk. Og ja, det eneste, der faktisk er tilbage i bilen, det er jo taget. Det halvdelen er taget. Er det så nogle nye dele, I har måttet købe? De må være meget kostbare, siden det er sådan en ældre model. Ja, det er ikke helt billigt til sådan en Porsche, men jo, det er nye dele, skærm og bund, ikke? Og front og sådan noget. Det er det. Det var det. Og hvad så med det rent tekniske? Så har vi en af dine andre venner her. Kom lidt tættere på. Kan du fortælle lidt, hvad du har med den her bil at gøre? Ja, jeg har så stået for alt, hvad der hedder strøm. Trukket af ledninger. Vi har udskiftet hele ledningsnettet for at være sikre på, at det virker. Så kender vi også til alt, hvad der kan lave fejl på. Og sådan noget. Så. Hvad er jeres baggrund? Altså, vi har også en med her. Kom herhen, du skal ikke gemme dig. Jeg har fået en lille historie om, at da du så bilen, så tænkte du, ja, du troede, at det var fastelavnsmand, der det her. Jamen, det kan jeg kun give dig ret i. Den var meget medtaget, var den godt nok. Så var der en, der er gået i gang og skære lidt i den. Men vi fik reddet den, og jeg synes, det lykkedes. Sådan meget godt. Ja, det kan vi jo rigtig se, at der var noget med, at dørene, I prøvede at pusle med dørene, men det lykkedes ikke rigtigt. Hvad skulle der til, for at de blev så flotte som nu? Jamen, den har fået nye døre, og som sagt, skærme og alt sådan noget, og blev rettet op, fordi der var sunket sammen i den ene side, på grund af, at der var skåret så meget i den.
Ja, som vi har hørt, mange timer er der gået. David, hvor mange timer regner du med? Ja, man kan jo regne det sammen med at sige, fra nytår til april måned, der har vi arbejdet lørdag og søndag simpelthen hver weekend. Så det er jo bare, vi har jo arbejdet 7 timer om dagen eller sådan noget. Det vil sige, altså der blev jo ikke ret meget plads til privatlivet. Kæresten, hun måtte pænt selv finde ud af at varme sengen. Ja, men hun har jo taget det meget pænt. Og det var godt. Nu skal vi lige prøve at se her bagved, hvad det er, der får en hver mand, stor eller lille dreng, til at beskæftige sig med sådan. Skal vi ikke lige se ind i motoren her? Ja, den her motor, den ser jo ikke ud til, at den er helt for 68, hva'? Hvor mange heste har den? Den har 170 heste. Det er en 2 liter, en 2000 kubik motor. Okay. Hvor hurtigt er den til at accelerere? Den her model, den går fra 0 til 100 på 6,7 sekunder. Så det er rimelig hurtigt, at sådan en gammel bil at være. Det må være noget af en omvendning at komme fra go-kart og så ind i sådan en hurtigt kørende lille djævel. Ja, det er den største omvæltning, det er, at bilen den vejer så meget mere end en go-kart. Acceleration, der er ikke den store forskel, synes jeg ikke. Men det der er, det er, at bilen vejer så meget, så det er meget sværere at køre, men det er sjovt. Det er virkelig sjovt. Det er en udfordring. Jamen det er klart, ellers så ville du nok heller ikke gøre det. Noget helt andet er, bilen er fra 68. Der er nogle specielle ting, som man skal overholde for at kunne køre i den. Det er noget med, I må ikke bare lige proppe det i, som I har lyst til, vel? Nej, motoren skal faktisk stå fuldstændig standard. Der må ikke blive pillet ved noget som sådan. Vi har sat nogle andre luftfiltre på her, og så har vi sat en anden udstødning på, så den lyder lidt bedre. Det giver også lidt mere træk, men ellers så må man ikke lave noget overhovedet med motoren. Det er jo helt fantastisk, hvad sådan en Porsche 911 S kan komme til at se ud, som er helt tilbage fra 1968. Ja, det var så hjertet, så lad os prøve en gang at komme ind og se her. Den er jo også helt anderledes indeni. Kan du ikke lige prøve at sætte dig ind og så forklare mig, hvordan og hvorledes man gør? Altså jeg kan godt se, at speederen er der, og bremserne er der, og en gearstang mellem. Ja, det vi har gjort, det er, at vi har simpelthen pillet alt ud af bilen for at få vægten ned. Det er sådan, at den har en homologeret vægt, som står i homologeringsattesten, og den er så på 940 kilo, og det er simpelthen, det kan man kun få den ned på ved at pille alt indtræk ud, og så har vi sat nogle aluminiumsplader på og sådan noget. Simpelthen gør den så let som muligt, ja. Ja, som sagt, så er der så sådan et sikkerhedsbur i her. Det er så det specielt ved de her historiske biler ved, at det er skruet fast i bilen, fordi det ikke må virke afstivende. Det eneste grund til det er kun for sikkerheden, hvis nu man vælter, det hele ikke krøller sammen over en. Så du kommer ud i et? Ja. Men ellers, fortæl lidt mere. Altså, du har jo selvfølgelig speedometer. Hvad er det for en sjov lille blå en, du har siddende over til højre der? Det er en laptimer. Det er sådan en, som jeg kan se mine omgangstider hele tiden. Ganske godt produkt. Så du ligesom kan holde øje med dig selv og bilen? Ja, lige præcis. Ja, Lasse, du står for alt det her elektroniske vidunder i den her dejlige bil. Sådan ser du ikke ud normalt i 911 S. Jeg gør det vel, altså? Nej, det gør det ikke. Vi har gjort det, at vi har fjernet alt overflødigt. Der er altså noget som lys i loftet og elektrisk soltag. Er der original i bilen. Det er pladespædene så fuldstændig fjernet og fjernet motoren fra. Så altså, alt er fjernet fra den. Og så har vi kun installeret de ting, som er højst nødvendigt. Omdrejningstæller, speedometer, lys i instrumentbordet selvfølgelig. Så hvis det bliver mørkt, så kan man også se det. Men alt overflødigt er flyttet fra den. Det ser jo ikke ud af ret meget, at sådan nogle små dibidutter, de kan styre bilen. Nej, altså det er normalt i en Porsche som den her, så sidder der sikringer mange forskellige steder i bilen. For at vi hurtigt kan finde fejlen, så har vi så gjort det, at vi har placeret sikringer altså noget samme sted, så det er forholdsvis hurtigt at finde ud af, hvad der er galt, hvis motoren ikke vil starte, eller lyset ikke virker, eller andet. Det vil sige, I er simpelthen, kan nogen gå til et pitstop?
Ja, vi skulle da kunne finde fejlene hurtigt, hvis der er nogen. Tak skal du have. Ja, Martin. Bilen var oprindeligt født med soltag. Og jeg ved, du har bandet os svovle. Må vi lige høre lidt mere over det her? Nej, men det var, der var soltag inden originalt, sådan en elsoltag, der kører ned og alt muligt. Men det var så blevet lukket til og spartet ud. Men så var der jo gået rust i det. Så det fjernede vi så, og så fik jeg banket en plade op, som I kan se derinde. Man kan se det indenfra derude. Så... Og det var ikke kun soltaget. Der blev også lavet noget mere om hernede. Kan du forklare lidt det? Jamen, som jeg også ser i filmen, at bundene er skiftet komplet. Altså hele på nær den, der går på langs der. Men ellers de 2 firkanter der er blevet skiftet. Og sådan som hvis du tager panelerne, det hele er blevet skiftet også. Det vil sige rigtig meget arbejdet. Var det sådan, så det passede med det samme, eller sagde du nogle små lyde, når du skulle sætte pladerne på? Ja, man kan jo godt bande over det jo, for den var meget medtaget. Det var den. Men det lykkedes. Det lykkedes, så i dag kan vi sige, at der findes ikke en eneste rustplet på jeres nye lille racer her. Ikke mig bekendt i hvert fald. Tak skal du have. David, nu har vi set meget om den bil. Vi har hørt mange tekniske fakta, data. Nu synes jeg lige, vi skal se bilen køre. Ja. Selvom du nok ikke lige skal køre race herud af garagen. Ja, David, lad os lige høre, hvordan den lyder. Ja. Kan du nu have en rigtig god tur? Held og lykke fremover, og godt nytår! Jo, tak. Skal du have. Det var kun et baglys.